Det her, det er Tom. Og her den anden dag, der gik Toms bil, den gik i stykker. Så Tom, han var lige en stor pain, fordi han har brug for en ny bil. Han skal på arbejde hver dag. Så han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Så han ringede til mekanikeren. Er det mekanikeren? Ja, det er mekanikeren. Hvad kan jeg hjælpe dig? Jamen, det er fordi min bil er gået i stykker. Den kan ikke køre, så jeg vil bare høre, hvad kan jeg gøre? Jamen, det du kan gøre, det er, at jeg kan røre den. Men jeg ved ikke, om det kan betale sig, fordi det er simpelthen sådan en lortebil. Men du kan også bare købe en ny bil. Det skal du lige vurdere for dig selv. Det er jo det er en stor købsbeslutning. Okay. Ja. Tom, han tænker meget på, hvad for en bil skal han have. Han vil gerne have en ny bil, fordi Tom, han kan godt lide at bruge penge. Og han føler, det er et stort behov, han har. Han har altid drømt om at få en ny drømbil. Men han vil gerne have en bil, der er større end naboens bil. Så der kan man sige, der har han en rigtig stort ego-behov, Tom. Han er en rigtig dum fyr. Men hvad for en bil skal han have? Det vurderer han rigtig meget. Det er rigtig svært for ham, men han finder den. Her kan vi så se købsbeslutningsprocessen, som Tom han går igennem. Så først så erkender han jo, at han har et problem. Så søger han information i mekanikeren for at finde ud af, hvad er hans muligheder. Så får han hans muligheder, så skal han så til at vurdere, hvad gør han. Han vil gerne have en bil. Hvad for en bil skal han have? Han køber sin bil. Hans købsbeslutning. Og så efter købet kan man så sige, at han er super glad for sin bil.